Allerførst vil jeg gerne sige tak for invitationen til at komme her til Fjellerup. Tak for velkomsten. Vi har været herude de sidste 5-6 år og gået lige så stille rundt, sådan lidt anonym imellem jer, og har haft det rigtig godt med at være her. Det er længe siden, jeg blev spurgt om at komme herud og forkynde her i år. Og des tættere vi kom på, så var der ligesom en tanke, som ligesom trængte sig på og blev mere og mere nærgående. Og det er den tanke, at skellet mellem dem, der er frelst, og dem, der går fortabt, dem, der ikke er frelst. Det skel går ikke uden for missionshuset og kirkedøren. Det går ikke uden for salen her. Det går tværs igennem salen. Og det har ligesom taget mig til fange. Og de 4 aftener, jeg skal have, der vil det blive berørt fra forskellige synsvinkler. Så det vil flette lidt ind i hinanden, måske overlappe hinanden lidt, men det, det drejer sig om, det er, at vi alle når frelst hjem. Skal vi bede sammen? Kære Jesus, vi siger dig tak for denne anledning til at være sammen om dit ord. Og vi beder om, at du vil stænge sjælefjenden ude af rummet her, ude af huset og vores hjerter, så han ikke hindrer os i at lægge ører til, hvad du vil have talt til os. Vi beder om, at du gennem det ord, der skal lyde i ugen her, vil vække troen til live i vores hjerter og bevare det der. Vi beder nu her om, at vi må få lov til at få en stund, hvor vi er berørt af dig, både som lytter og som forkynder. Amen. Vi skal være sammen om nogle vers fra Hebræerbrevet, og det er fra kapitel 3, vers 7 og fremover. Derfor, som Helligånden siger, om I dog i dag vil lytte til ham, gør ikke jeres hjerter hårdere, som ved oprøret. På fristelsens dag i ørkenen, da jeres fædre udæskede mig og satte mig på prøve, skønt de havde set mine gerninger i 40 år. Derfor føler jeg afsky for denne slægt, og jeg sagde, de farer altid vild i deres hjerter, og de kender ikke mine veje. Og så svor jeg i min vrede, de skal aldrig komme ind til min hvile. Se til, brødre, der aldrig i nogen af jer skal være et ondt, vantro hjerte, så der sker frafald fra den levende Gud. Men forman hinanden hver dag, så længe der er noget, der hedder i dag, for at ingen af jer skal blive forhærdede ved syndens bedrag. For vi har del i Kristus, hvis vi indtil det sidste holdes urokkeligt fast ved den tillid, vi havde i begyndelsen. Når det hedder, om I dog i dag ville lytte til ham, gør ikke jeres hjerter hårdere, som ved oprøret. Hvem var det så, der havde hørt ham og alligevel gjorde oprør? Var det ikke alle dem, der anførte, at Moses var vandret ud af Egypten? Og hvem var det, der harmedes på i 40 år? Var det ikke dem, der syndede, og hvis lige kom til at ligge i ørkenen? Og hvem gjorde det, når han svor, at de ikke skulle komme ind til hans hvile, om ikke dem, der havde været ulydige? Vi ser altså, at det var på grund af deres vantro, at de ikke kom med derind. Amen. 3 gange i denne tekst er sagen forhærdelse nævnt, og en gang formanes vi til at formane hver andre, så vi ikke skal blive forhærdede ved syndens bedrag. Og 2 gange så gentages ordene, om I dog ville lytte til ham, gør ikke jeres hjerter hårdere. Det ord her oversætter andre oversættelser med ordene, i dag når I hører hans røst, så forhærd ikke jeres hjerter. Når jeg senere anvender det skriftsted her, vil jeg bruge disse 2 oversættelser lidt i flæng, da de hver især udtrykker sin nuance af dette ord. Sagen forhærdelse er omtalt mange steder i Bibelen, og vi skal senere dykke lidt ned i noget af det. Men først vil jeg godt fortælle et lille træk
fra min ungdom. Hver gang jeg kommer og hører udtrykket forhærdelse, så dukker den oplevelse op. Der er måske nogen af jer, der har hørt den før. Det var sidst i 60'erne. Jeg boede i Vestjylland og var med i den ungdomsflok, som var med til at lave forberedelserne til Danmarks første bibelcamping på Holmsborg. Der blev blandt andet lavet et primitivt vaskerum op i kanten af klitterne, og der blev der ført en slange op til vandhanerne der med koldt vand. Og for at gøre det hele bare lidt komfortabelt, besluttede man at lægge et lag cement i bunden, så man ikke skulle stå i den løse sand for at vaske sig. Min far, som var fortrolig med den slags arbejde, lovede at hjælpe med det, og cementen blev bestilt til at komme færdigblandet i sådan en stor blandingsbil. Lidt før bilen kom, stod min far og jeg ved skuret, og pludselig så sagde min far: "Hvor er de andre, som skal hjælpe os?" Der var et hul i planlægningen, så der kom ingen. Og da bilen kom og ubarmhjertigt læssede en kæmpe dynge hurtighærdende cement af midt i skuret, så var der noget febrilsk over min far. Og han sagde: "Det når vi aldrig. Men vi må nå så langt som muligt." Og så gik min far i gang, og han fortalte mig, hvad jeg skulle gøre. Jeg har aldrig set min far arbejde sådan. Indet så arbejdede han i et tempo, som var på kant med, hvad der var muligt. Og hvorfor gjorde han det? Jo, han vidste, at der var sat en hærdningsproces i gang. Endnu kunne der arbejdes med cementen, men om lidt ville det blive vanskeligere, og snart ville det blive umuligt. Jeg husker, hvordan det blev mere og mere vanskeligt at arbejde med cementen, og til sidst blev det umuligt, og et lille hjørne nåede ikke at blive glattet ud, og så længe det gulv fik lov til at ligge, var dette hjørne et monument over, hvad der ikke er muligt at gøre med et materiale, når hærdningsprocessen er til ende. Men nu var det sket. Nu var det hele som en stor sten, og skulle der arbejdes med det, kunne det kun ske ved, at det blev hugget i stykker. Den hærdede masse kunne aldrig blive andet end denne stenagtige materiale. Du kan hugge det til større eller mindre stykker, men forme det til andet end disse stykker. Til disse stykker sten er helt umulig. Her er forhærdelsens endestation for cement. Og forhærdelsens endestation for mennesker finder vi flere steder i Bibelen, og det er der, hvor Guds ord nævner, at der ikke er nogen redning for et menneske mere. Det kan være ord som fra Hebræerne 6 og 10. Og jeg er overbevist om, at det er ord, som taler om forhærdelse og beskriver forhærdelsens, hvor den er endelig. Der er du noget derud, hvor du ikke mere kan røres af Guds ord. Hverken ransagelsens ord eller nådens ord kan nå dig der. Alt åndeligt er dig så ligegyldig der. Ingen angst for fortabelsen kan nå dig mere. Og her er hjertet stivnet helt til og er upåvirkelig over for Guds ord. Denne sandhed, at der er en forhærdelse, som er endelig, udtrykker Ludwig Hope sådan i de samlede skrifter, han har udgivet, der blev udgivet med ham. Og der skriver han: "Det grufulde ved det, der siges os i Guds ord, er, at et menneske, som lever her på jorden i nådens tidsalder, kan komme i den stilling, at det ikke står til at bjerge. Allerede her på jorden kan det komme over den grænse,
hvor alt håb slukkes. Nådetiden kan være slut før livetiden. Citat slut. Lige så klart som det er sagt i Guds ord, lige så varsomme skal vi være her. Vi skal ikke begynde at spekulere på, hvem der har nået denne grænse. Kun Gud ved, hvornår et menneske har nået denne forhærdelsens sidste udstation. Blot vil jeg sige til dig, som ængstes ind for disse ord. Dig, som ængstes over for disse sandheder, at der er en fortabelse, en forhærdelse, som er endelig. Ængstes for, om det må være dig, der er nået dertil. Og til dig vil jeg sige, og jeg vil sige det, så det ikke kan misforstås. Det er ikke dig. For var det dig, så havde det spørgsmål været dig helt ligegyldig. Så havde spørgsmål, som havde med din frelse at gøre, været noget, som du var fuldstændig kold overfor og uberørt af. Husk det, når du ængstes for det her. Men det, vi skal være sammen om her i dag, er den sandhed, at et menneske, som er under Guds ords påvirkning, står i fare for at glide ind på en vej, hvor deres hjerter bliver mere og mere overfladiske over for Guds ords sandheder. Hvor deres hjerters modtagelighed over for både ransagelsens ord og nådens ord stivner til. Og hvor de, hvis ikke Gud forbarmer sig over dem, stille glider længere og længere ind i denne overfladiskhed og uimodtagelighed. Så de står i fare for at ende der, hvor denne tilstivning er endelig. Hvor de hverken kan røres af dommens ord eller nådens ord. Kun Gud ved, hvornår et menneske er kommet dertil. Blot ved vi, at dette er forhærdelsens endemål. Der er flere måder at forhærdes på, flere måder at blive uimodtagelig over for sandheden på. Og som overskrift over det, skal vi sætte sætningen, Gud lader sig ikke spotte. Den sætning kommer til at gå igen nogle gange. I Rosenius' samlede skrifter siger han følgende, der er en egenskab hos Gud, et princip, for hvilket jeg gruer, og for hvis skyld jeg med gråd i halsen og tårer i øjnene, forgæves har skrejet mig hæs. Det er den egenskab, det princip, som kommer til udtryk i det, David siger i Salme 18, 27. Du er oprigtig mod de oprigtige, men mod de falske forstiller du dig. Citat slut. Mod de falske forstiller du dig. Kan Gud forstille sig? Ja, Gud lader sig ikke spotte. Hvis du kommer til Gud med et svigefuldt hjerte og spørger, om du er frelst, så svarer Gud ja. Der er nogen, der vil tro, at de er frelst, uanset hvad sandheden er. Når jeg læser bøger af de gamle troshøvdinge, så er der en ting, der har slået mig. Og det er, at midt i, at de ejede en klippefast overbevisning om, at i Jesus, der er de frelst og fri, så var der en bæven. Midt i frelsesvisheden mødte du denne bæven og ærlige spørgen. Jesus, jeg er vel din? Det var alt om at gøre for dem at kende sandheden. En evighed uden Jesus var rystende for dem at tænke på. Og derfor var der denne nød i deres hjerter. Midt i hvilen hos Jesus, så bævede de for at komme væk fra ham. Men det er slet ikke alle, der har det sådan. Der er nogen, som kun vil have et ja. Der er nogen, som kun vil have et ja til, om de er frelst. De ønsker i grunden ikke at kende sandheden,
men de ønsker kun at blive bekræftet i deres egen overbevisning om at være på ret vej. Der er intet, som skal stille spørgsmålstegn ved deres frelse, og Gud bekræfter dem i det bedrageriske ja, som de vil have. Gud lader sig ikke spotte, han forstiller sig mod den falske. For nogle år siden, mens jeg var ret ny som prædikant, så talte jeg med en anden, en lidt ældre prædikant. Vi talte sammen om lov og evangelium og de hemmeligheder, som ligger gemt i det. Og jeg husker, at jeg med iver argumenterede for den frie evangelieforkyndelse. Da samtalen var ved at være slut, sagde den anden prædikant nogenlunde sådan: Peter, forkynd evangeliet så frit du kan. Gør Jesus stor for dine tilhører, for nogle vil det blive til frelse og forløsning, for andre vil det blot stadfeste og bekræfte et uærligt gudsforhold. Jeg har ofte tænkt på den samtale siden. Der er nogen, som ikke vil høre andet end et ja til, om de er frelst. De får også dette ja. For dem bliver evangeliet blot en bekræftelse på dette bedrageriske ja, som de vil have. I en time på LMH, da jeg for år tilbage var der i en kort periode, blev der i en time sagt følgende: der er nogle, som går syngende til helvede. Da jeg var dreng, det var før jeg begyndte at gå i skole, så havde jeg en dag fået lov til at tage ud til åen for at fiske. Det var første gang, jeg fik lov til at tage alene afsted, og det får man vist ikke lov til i dag i den alder. For at jeg kunne følge lidt med i tiden, så fik jeg min fars gamle lommeur med. Jeg kendte ikke disse besynderlige tal, som var på den. Men min mor, hun viste mig, at når viseren stod på en bestemt måde, så skulle jeg begynde at cykle hjemad, for så ville det passe med aftensmadstid. Men det var sådan en underlig dag, den dag, at viseren på uret gik utrolig hurtigt. Og alt for tidligt nærmede viseren sig det kritiske punkt, og jeg tog uret op af lommen og så ærgerligt på det. Men så opdagede jeg, at hvis jeg satte en negl ned i en lille kløft her og drejede på skruen, så kunne viseren flyttes lidt tilbage. Derfor har jeg taget den med i dag. Hvis prædiken bliver for lang, så kan jeg også bare skrue den lidt tilbage. Så er der tid igen. Og så var der jo tid igen til at fiske. Det gik godt den første gang. Da viseren nærmede sig det kritiske punkt igen, så fik viseren bare en tur til. Og sådan gik et par timer ekstra, uden at jeg bekymrede mig, og jeg ved slet ikke, hvad jeg tænkte på. Men det var så dejligt, for hver gang jeg så på uret for at se, om der var tid, så var der jo god tid. Jeg vendte mit blik til uret for at få svar på, hvordan det stod til med tiden. Ikke for at se sandheden. Jeg havde jo selv indstillet uret på det svar, jeg ville have. Jeg ville kun have et svar til, at der endnu var tid. Og dette svigefulde svar fik jeg og fiskede trygt videre. Jeg ønskede ikke at kende sandheden. Så derfor bekræftede uret mig blot i det falske svar, som jeg ville have. Hvordan det gik, da jeg kom hjem, lader vi ligge. Et par eksempler på det her fra Guds ord tager Rosenius frem i bind 12, kapitel 1 i 15-bindsudgaven. Og når jeg kommer med det, så er det for, I skal tage hjem og læse hele det kapitel. Det er bind 12, kapitel 1 i 15-bindsudgaven. Og jeg føler mig et med det, han skriver der. Jeg vil ikke citere det hele, for det kan du selv gå hjem og læse.
Men essensen af det, han skriver, kommer til at indgå i det, som jeg kommer til at sige om disse eksempler. Og Rosinus, han begynder sådan. Du, som aldrig vil finde på at mistænke dig selv, eller dig, som kun vil tænke godt om din tilstand, hør så her fra 2. Kongebog 8, hvordan du vil få lov til at sove, og hvordan du skal bestyrkes i din sikkerhed og tilstand. Der står, at Elisa begav sig til Damaskus, og der lå Arams konge Ben-Hadad syg. Og da kongen fik at vide, at denne Guds mand var på vej, sagde han til Hassal, tag en gave med, gå den Guds mand i møde, og rådspør Herren gennem ham, om jeg kommer mig af min sygdom. Der tog Hassal 40 kamelladninger af alle alskens kostbarheder med som gave til Elisa. Og han sagde til Elisa, din søn Ben-Hadad, Arams konge, sender mig til dig for at spørge, om han vil komme sig af sin sygdom. Elisa svarede, gå hen og sig til ham, vist skal du komme dig, men Herren har ladet mig se, at han skal dø. Gudsmanden stirrede stift frem for sig og stivnede i forfærdelse, og så brast han i gråd. Da Hassal kom til sin herre, og han spurgte ham, hvad sagde Elisa til dig? Han sagde til mig, at du skal komme dig. Næste dag døde han. Hvorfor skulle Herrens profet holde denne syge konge, som lå på sit yderste, for nar? Hvorfor skulle han bestyrke ham i sin sikkerhed ved at sige, du kommer dig, når han vidste, at han skulle dø? Ja, hvorfor? Sådan handler Gud med hyklere, der spørger på skrømt, og ikke vil tro andet, end hvad det behager dem selv. Af de store gaver, der blev sendt, forstod profeten øjeblikkelig, at kongen kun var ude på at få et gunstigt svar. Det var ikke magtpåliggende for ham at få sandheden at vide, som det var for ham at blive trøstet. Profeten vidste, at selvom kongen havde hørt sandheden, ville han ikke have troet den og omvendt sig. Og på den måde så var det i overensstemmelse med Guds hellige retfærdighed at lade svaret blive, som kongen ønskede det, og lade ham dø i sin falske tryghed. Et andet mærkeligt eksempel på det samme finder vi i 1. Kongebog 22. Kong Akab ville drage i krig og rådspurgte 400 falske profeter, og han spurgte dem, skal jeg drage i krig mod Ramot i Gilead, eller skal jeg lade være? De 400 falske profeter svarede ham, gå imod dem, Herren vil give dem i kongens hånd. Men den eneste sande profet, Mika, ville kongen ikke rådspørge. Jeg hader ham, siger han, for han spår mig aldrig noget godt. Da han endelig på Josafats indtrængende opfordring sendte bud efter Mika, henstillede budet Mika til at følge de andre profeter og give et gunstigt svar. Men Mika svarede, så sandt Herren lever, kun hvad Herren siger til mig, vil jeg tale. Da han nu var kommet til kongen, spurgte denne, skal jeg drage i krig mod Ramot, eller skal vi lade være? Mika svarede kongen, gå imod dem, og du får lykken med dig, og Herren vil give dig, give byer i kongens hånd. Nu lader kongen så som om, at det har magt påliggende at få sandheden at høre, og han siger, hvor mange gange skal jeg besværge dig, at du ikke siger mig andet end sandheden i Herrens navn? Da svarede Mika sandheden. Jeg så hele Israel spredt på bjergene, som får uden hyrde, og Herren sagde, lad dem alle vende hjem. Kongen sagde da til Josafat,
Var det ikke det, jeg sagde? Han profeterer mig aldrig noget godt, kun ondt. Men Mika fortsætter med den helt usminkede sandhed. Så hører der Herrens ord. Jeg så Herren sidde på sin trone, omgivet af hele himlens hær. Herren spurgte, hvem vil lokke Akab? Så han drager op og falder ved Ramot. En ånd sagde noget et, en anden ånd sagde noget andet, men så trådte der en ånd frem for Herren og sagde, jeg vil lokke ham. Jeg vil dåre ham. Da Herren spurgte ham, hvordan, sagde han, jeg vil drage ud og blive en løgneånd i munden på alle hans profeter. Herren sagde, du er i stand til at lokke ham. Gå ud og gør det. Altså er det en løgneånd, der er lagt i munden på alle dine profeter her, for Herren truer dig med ulykke. Det gik sådan, at Akab, som højtidelig havde svoret at ville høre sandheden, alligevel drog i krig. Han forklædte sig, for han mente, at han ved det kunne forhindre profetiens opfyldelse. Men han blev ramt af en pil, og han forblødte. Se, sådan handler Gud. Gud lader sig ikke spotte. Er det dig ikke om at gøre at få sandheden om din tilstand at vide, så kan du få lov til at blive fri. Vil du med vold og magt have et trøstefuldt svar, så kan du også få det. Vil du ikke høre og følge Herrens røst, skal han snart lade dig fare i dit stivsind til at vandre efter dit eget råd, og Gud overlader dig til at forblindes, dåres, forhærdes, så du til sidst ligefrem føler dig tryg og glad i din indbildte døde tro, og aldrig senere står til at vække. Gud lader sig ikke spotte. Mod de falske forstiller han sig. Det her var essensen af det, Rosenius skrev i den kapitel, bind 12, kapitel 1 i 15 binds udgaven. Du kan gå hjem og læse det, alt hvad han skriver om det. Vi skal vende os til Hebræerbrevet igen. Vers 12-13 i kapitel 3. Se til, brødre, at der aldrig i nogen af jer skal være et ondt, vantro hjerte, så der sker frafald fra den levende Gud. Men forman hinanden hver dag, så længe der er noget, der hedder i dag, for at ingen af jer skal forhærdes ved syndens bedrag. Forhærdes ved syndens bedrag. Der er nok ikke nogen eksempler på forhærdelse ved syndens bedrag i Bibelen, som er så tydelig som Judas Iskariots forhærdelse. Han var en Jesu disciple, en af de 12 særlige udvalgte. Han var den, som Jesus med Davids ord kunne sige, Salme 41:10. Selv min ven, som jeg stolede på og som spiste brødet med mig, har løftet hælen mod mig. Denne Jesu ven forhærdedes. Og hvordan skete denne forhærdelse hos Judas? Og det skal du lægge mærke til. Judas' forhærdelse begyndte ved det, at han gradvis gjorde sig fortrolig med synden. Han var den i discipleflokken, som havde pengepungen. Han var en tyv og stak jævnligt til sig af det, der blev lagt i den. Judas' forhærdelse begyndte ved, at han gradvis gjorde sig fortrolig med synden. Forhærdelse ved syndens bedrag. Når samvittigheden advarer en kristen mod en syndig lyst eller en tvivlsom fremgangsmåde, så ligger det så snublende nær at gå på akkord. Du finder så let en smutvej, så du ikke behøver at tage det så nøje, sådan at du kan fortsætte med at leve i synden.
Vejen ind i forhærdelse ved syndens bedrag er, at synden ikke får lov til at være synd. Snigende og ubemærket får det, som er synd, karakter af noget, som ikke er så farligt. Sådan indretter mange kristne sig mere og mere i et verdsligt liv som det naturligste i verden. En sådan kristen føres ind i et overfladisk forhold til Guds ord, et overfladisk og afslappet forhold til synden, og samtidig et overfladisk forhold til nåden, hvor nåden bliver en selvfølge. Du tager sikkert stadig afstand fra åbenlyse synder med munden, hor, mor, tyveri og løgn og hele remsen der. Men i det skjulte og i dit indre får synden lov til at leve frit. Samtidig med at du fører en høj bekendelse, kan synden udfolde sig frit i dit hjerte. Din dybe nød her er, at synden ikke får lov til at være synd. Du lader som om, at synden ikke er synd, og så byder du synden indenfor i dit liv. Og der skal ikke mange gange til, før synden har trampet din samvittighed ihjel. Forhærdes ved syndens bedrag. Synden bedrager dig ved at få adgang til dit liv i uskyldig form. Og her udvider synden sit terræn. Ubemærket baner synden vej for mere plads ved at fremstå uskyldig, tillokkende og ufarlig. Vejen banes for et fald. Ja, vejen banes for et frafald. En af Satans effektive metoder til at bringe dig ind i forhærdelse ved syndens bedrag på er, at få dig til at lade dig underholde af at se andre mennesker synde. Synden sniger sig ind i uskyldig form og bemægtiger sig det dybeste i dit sind. Hvordan skal du nås af Guds ord den dag? Hvordan skal Guds ord afsløre synden i dit liv, når synden er blevet uskyldig for dig? Hvordan skal Guds ord nå ind til dig med nådens budskab, når du ikke har nogen synd, som du kommer i nød over? Ja, hvordan? Her er forhærdelsen. Ser du, hvordan synden på den måde stille forhærder dit hjerte over for både dommens ord og nådens ord? Judas' forhærdelse begyndte med, at han stille gjorde sig fortrolig med synden. Jeg brugte tidligere udtrykket overfladisk forhold til Guds ord. Guds ord er noget helt fantastisk. Det bærer frelsen i sig. Alt, hvad der møder os i Guds ord, tjener til at afsløre os, dømme os, advare os, frelse os, trøste os og bevare os. Guds ord er noget helt særligt. Det er det bedste, vi har fået at lytte til. Men du kan ikke bare forholde dig til det, som du vil. Ordet må få ret i dit liv. Når ordet rammer dig og afslører dig, så må ordet få ret i dit liv og føre dig ind i et opgør og ind i lyset. Når ordet stikker kniven i og rammer din synd, så ledes du ind for Guds ansigt til bekendelse og opgør. Hvis ikke du afviser det, får held af at ryste det af dig, så du kan leve videre i synden som før. Når ordet stikker kniven i og afslører din egen retfærdighed, din ubændige lyst til at frelse dig selv, når ordet stikker kniven i det, så må dette ord få ret i dit liv.
så du ledes ind for Guds ansigt til opgør med det, hvor du får gjort op med din egen hovmodige trang til at frelse dig selv. Eller også afviser du det, og får måske heller at ryste det af dig, så du kan leve videre som før i din hjemmelavede kristendom. Når du møder ordet om Jesus og alt det, han har gjort for dig, at alle dine synder er forladt i hans blod, så må ordet få ret. Så ordet leder dig ind i det liv, hvor du er frelst af noget for Jesus skyld, fordi Gud siger det i sit ord. Eller også afviser du dette ord for måske held af at bilde dig selv ind, at den store nåde ikke kan gælde dig. Du afviser det måske, fordi du vil have mere end et ord for, at det gælder dig. Guds ånd er i ordet, og derfor kan du ikke være neutral over for det. Når Guds ord møder dig, må det få ret i dit liv. Ordet må få ret i, at synden er synd i dit liv. Ordet må få ret i, at du ønsker at frelse dig selv. Ordet må få ret i, at nåden er så stor, at det gælder for alt det, som skal til for, at du kan bestå inden for Guds ansigt. Når Guds ord møder dig, så sker der en af to ting. Enten får Guds ord ret i dit liv, eller også får du det rystet af dig, så det hele kan fortsætte som før. Når ordet får ret, og du ledes ind til Jesus med det, som rammer dig, så ledes du tættere ind i et livssamfund med Jesus. Når Guds ord møder dig og rammer dig, og det så går sådan, at du får held af at få det rystet af dig, så er du betroet for herdelsens vej. Der er mange, der gerne vil høre Guds ord. Men hvor længe vil de det? Jo, det vil de, indtil det bliver alvor med Guds ord. Er det sådan, du vil høre Guds ord? Vil du høre det, indtil det bliver alvor, at ordet rammer synden i dit liv? Netop din synd. Vil du gerne høre ordet, indtil det bliver alvor med, at du ikke kan frelse dig selv? For det er en alvorlig sag for det gamle menneske. Vil du gerne høre ordet, indtil det bliver alvor med, at du ikke får andet end et ord for, at du er frelst? Hører du ordet, indtil det bliver alvor, og så trækker du dig tilbage? Ikke sådan, at du holder op med at høre ordet, men du unddrager dig ordets indflydelse ved at vende dig til at høre, uden at lade ordet få ret. Har du vendet dig til at ryste Guds ord af dig, når det rammer dig? Det er ikke muligt at forholde sig neutral til Guds ord. Enten så virker det frelse, eller også bliver det til anstød. Hvem bliver Guds ord til anstød for, spørger Øyvind Andersen, og svarer selv? Det er for alle dem, som ordet ikke får lov til at virke på inde i hjertet. Det er når det rammer den synd, du ikke vil have ramt. Øyvind Andersen fortsætter. Intet menneske kan høre evangeliet uden at blive påvirket af det. Kommer evangeliet ikke til at virke det, som Gud har sendt det til, frelse, så kommer det til at virke, at det menneskes hjerte bliver forhærdet, sådan at det ikke er i stand til at erkende sandheden. Så langt Øyvind Andersen.
hvis ikke Guds ord kan nå dig? Hvad er der så, der kan frelse dig? Det skriver professor Otland. Så forbarmer han sig over hvem han vil, og forhærder hvem han vil, Romerne 9:18. Forhærder hvem han vil. Hvem vil han forhærde? Han vil forhærde dem, som forhærder sig mod hans kald til opgør, omvendelse og tro, siger Rosenius, og han fortsætter. Kristi blod skal og må med tvingende nødvendighed enten tjene os til liv og salighed, til visdom, retfærdighed, helliggørelse og forløsning, eller blive os til dom og forbandelse. Når du lytter til Guds ord, og når Guds ord afslører synden i dit liv, så vil dette ord enten føre dig ind for Guds ansigt i et opgør med synden, eller også forhærder det dig. En vej til forhærdelse kan være, at du sætter dig ud over Guds ords tale om synd og bortforklarer din skøde synd, når den afsløres. Og så går du til Guds ord for at lede efter en godkendelse af din synd, leder efter et grundlag for fortsat at leve videre i synden med god samvittighed. Her har du betroet forhærdelsens vej. Når du møder evangeliet til frelse, så vil det enten frelse dig og forløse dig, eller også kommer det til at forhærde dig. Hvis du igen og igen hører det forløsende evangelium, det er faktisk farligt at gøre det. Hvis du igen og igen hører det forløsende evangelium, og du til stadighed ikke vil nøjes med evangeliet om Guds nåde i Kristus, men hårdnakket fortsætter med at bygge på fornuft og følelser, og hvad du ellers kan finde i dig selv, så har du også her betroet forhærdelsens vej. For hvad skal da nå dig? Det er ikke muligt at være neutral over for Guds ord, når det forkyndes. Lad os slutte med sætningen fra teksten. I dag, når du hører hans røst, så forhærd ikke dit hjerte. Amen. Kære Jesus, vi siger dig tak for denne fantastiske mulighed, vi har for at være sammen om dit ord. Og vi beder om, at du vil med din hellige ånd vil arbejde med ordet i hver eneste hjerte, efter hvad hver eneste hjerte trænger til. Mød os hver især, hvor vi er. Vi beder om, at denne lejr må være med til, at vi bliver flyttet over på det livsgivende klippegrund. Vi lægger aftenen her og lejren i din hånd. Amen. Vi skal synge nummer 56 i lovsangstoner. Nummer 56 i lovsangstoner.